Hvad hilser mennesker på den anden side af internettet, og velkommen til endnu en episode, hvis man kalder det, af min pick'ems og fantasy teams for Clone 2016. Vi kan lige starte med at gennemgå matchupsene fra sidst. Det gik ikke så godt som dagen før. Der flækkede Gambit Astralis. Der havde jeg gættet på, at Astralis ville flække Gambit, men det skete sgu ikke. Astralis blev smadret. Dignitas flækkede Counter-Loyal Gaming fuldt ud. Det havde jeg ret i. Na'Vi flækkede Ninja sin pajamas. Eller ikke flækkede, men de vandt over dem. Flipside, de vandt over Optic, selvom jeg havde troet Optic ville vinde. Det var også en tæt kamp. Har lidt under Maxwell. Liquid tabte til Virtus Pro. Og der havde jeg så troet, at Liquid ville vinde, men det var vel bare sådan det er. Mousesports vandt over Envious, der havde troet Envious ville vinde, men nu er Envious sgu ud af turneringen. Og Mousesports går så videre. Det havde jeg ikke regnet med, især når man tænker på, at Nico han ikke gik totalt ham. SK de vandt over FaZe, det havde jeg regnet med, de vandt i rimelig god stil. Fnatic vandt over G2, det var også hvad jeg regnet med. Så de næste Team Pickems, der har vi Astralis mod Dignitas igen. Der tror jeg, at Dignitas de vinder. Selvom jeg er en mega fan af Astralis og rigtig gerne vil have, at de vinder, så tror jeg desværre ikke, at de vinder. Nu hvor jeg så, hvor dårligt de spillede i går, og hvor sindssygt godt Dignitas de spillede i går, så jeg tror altså, at Dignitas de tager den her, også selvom det er en bedst ud af tre, og Dignitas hvis det ikke helt har vundet så mange af dem over Astralis, hvis de overhovedet har vundet nogen. Men altså, jeg tager Dignitas til at vinde den her. Selvom jeg vil elske det, hvis Astralis vandt. Så har vi NIP mod Flipside. Der tænker jeg, at NIP de vinder. Det ville være skuffende, hvis NIP de tabte mod Flipside, to be honest. Men jeg tænker bare, at NIP de vinder, med mindre at Flipside de går totalt ham, og NIP de ikke går totalt ham. Liquid mod Mousesports, der tænker jeg alligevel, Liquid de er lidt mere consistent med, hvor gode de er til at vinde over Mousesports, hvorimod Mousesports, de relyer meget på de individuelle spillere, der klarer sig godt, hvor Liquid, så vidt jeg kan se, tager lidt mere teamplay, men de relyer selvfølgelig også meget på individuelle spillere. Men jeg regner alligevel med, at Liquid de vinder den her over Mousesports, selvom jeg tænker, at den går begge veje. Så har vi Fnatic mod FaZe. Selvom FaZe vandt over Fnatic i en bedst ud af en, så ser jeg sgu ikke, at Fnatic de taber til FaZe i en bedst ud af tre. Det tænker jeg bliver ekstremt svært. Jeg tænker alligevel, at Fnatic de viser sig at være det bedre hold i sådan en bedst ud af tre og vinder den. Ja, det er så min prediction. Dignitas, NIP, Liquid og Fnatic. Så har vi mit fantasy team. Jeg har ikke fået point for i går endnu, men fordi broadcastet ikke er helt slut endnu, tror jeg. Men whatever. I dag, der har jeg valgt Device som commando, fordi at Astralis mod Dignitas godt nok spillede Device ikke specielt godt i går. Men jeg har høje forhåbninger til, at han kan klare sig bare sådan nogenlunde mod Dignitas. Clutch King, der har jeg Hiko igen, selvom han ikke klarede det særlig godt i går. Med Clutches, så tror jeg på, at han kan klare det bare sådan nogenlunde i hvert fald på Clutches i dag. Så I believe. Eco Warrior, der vælger jeg bare Nico igen. Fordi at, hvorfor ikke? Altså, jeg kunne også have valgt Dennis, men nu har jeg bare lyst til at vælge Nico, cause fuck you, that's why. Andrew Fagger, der har jeg bare valgt Simple igen. Han spillede lidt bedre i dag, end han gjorde i går, så det er jo altid... han spillede lidt bedre i går, end han gjorde i forgårs. Så det er jo altid fint, så jeg vælger bare Simple som Andrew Fagger. Og så også bare fordi, at jeg ikke helt ved, hvor mange andre, der vil være så gode at sætte ind der. Der får mega mange opening kills, så jeg valgte Simple. Og sniper, der valgte jeg JDM, fordi at jeg heller ikke ser så mange af de her sniper dudes. Altså jeg kunne også have valgt KJNB,
fra Deknetas. Og Astralis, der ved jeg ikke helt om det er Device eller Kerrigan, der er overpå. Og hvis det er Kerrigan, der er overpå, så ved jeg sgu heller ikke, om han kan gå totalt ham. NRP, de har, så vidt jeg kan se, ikke helt nogen dedikeret overpå, så det er måske lidt risky at vælge en af dem. Flipside, der kunne jeg vælge World Edit, men han ser ikke ud til at spille særlig godt mod teams, der er bedre end ham, end hans eget. Liquid, der har jeg jo valgt JDM. Mousesports, der kunne jeg også vælge Christie eller Nico, men altså Christie, han er ekstremt han er ekstremt op og ned, hvis man kan sige det på den måde. Han kan ikke helt blive ved, han kan ikke, det er sjældent, han spiller godt gennem en hel turnering. Sådan kan jeg sige det i hvert fald. Så jeg tænker, det måske er lidt risky. Og Nico, det er ikke altid, han overpå, så det er måske også lidt risky. FaZe, der kunne jeg have valgt Fox, men det samme er Chris J. Eller samme som Chris J. Han, nogle gange er han syg i hovedet, andre gange er han ikke så god. Fnatic, der kunne jeg også have valgt JW, men det er det samme igen. Så jeg vælger JDM, fordi han ser ud til at være meget konsekvent med orben. Så ja, det er det så mit, det er så mit team, mit fantasy team, og det er så mine pick'ems. Håber, det er noget videoen. Vi ses til næste gang, mennesker, og han får skudt af. Hej hej.